studere, hvordan I kommer op til socialisten. Holder I den her? Ham skal jeg bruge i næste uge. Ja, det er sgu garanti for, at der skal nok blive forstå. Er det nu, vi skal bare trække nu? Ja. Ja, far, du skal hoppe ud og lort. Hvad? Okay. Hop hvorhen? Vi har en ven. Ja, hvad sagde du? Ej, den kender der, far. Far, så kom du til at sidde, hvor den er. Godt. Hvad så? Er I klar? Ja, badoo! Kopien, den røg af. Så Jens, nu er der pres. Nej! Nej, min tid er ikke. Ja.